der kom patronen ud. Sådan, nu kommer det igen. Det var ikke særlig ondt i mig. Okay. Lyden som frakkeri. Prøv at tage godt bag, fordi der kommer patronerne ud. Kommunikationen, så kunne de ikke nå ud, da han er jo aktør. Har de to kunstnere, som sikkert har stået frem og bakket, så kunne de ikke nå ud, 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 så kunne de ikke nå